Hej alle sammen, velkommen til Go-Karts YouTube kanal. Vi er her for at bringe jer en magisk nyhed i dag. Men først vil jeg lige sige, at hvis du er kommet for at se noget Pokémon, så er det ikke lige i dag. I dag handler det nemlig om noget helt andet. Vores nyhed er, vi har fået Disneys Lorcana TCG. Yes. Det kan allerede købes fra hjemmesiden fra i dag. Lorcana har fandtes siden 2023. Det er altså kun 2 år gammelt, og har allerede fået rigtig meget fart på. Det er stigende i popularitet, og selvfølgelig skal vi også være med. Vi har fået de 3 første sæt. Vores 3 første sæt er sæt nummer 6, 7 og 8. Det 8. som er Reign of Jafar, eller Jafar, som nogen vil kalde det. Og vi får selvfølgelig også Fable, det 9. sæt, som udkommer her om en måneds tid. Vi ved ikke rigtig, hvad vi kan forvente af Disney Lorcana, men vi er her for at finde ud af det. Vi har taget sådan en her med fra Reign of Jafar. Det er en Illumineers Trove, og den skal vi have åbnet. Se indholdet, og så må vi se, hvad det bringer. For vi ved ikke rigtig, hvad der er i, hvad sjældenheden er på kortene, osv. Før vi åbner den, så vil jeg gerne lige se lidt på nogle kort, nogle chase-kort. Jeg aner slet ikke, hvad vi kan forvente af sættet, og jeg ved ikke, hvad chase-kort er, men jeg kunne forestille mig i det her sæt, at det har noget med Aladdin at gøre. Det hedder trods alt Reign of Jafar. Jeg kunne forestille mig, at vi har en Aladdin, en Genie, en Jafar, Jasmin. Men lad os se, vi har kartmarket her. Og vi kigger bare lige på de top 5. Nummer 5 har vi Bambi Little Prince. Hold op, det er flot. Fede farver. Det er bedre, end jeg havde regnet med faktisk. Og den har en værdi af 80 euro. Så har vi på nummer 4 Lilo, Causing an Uproar. Selvfølgelig gør hun det. Det har en værdi af 100 euro. Det start fra. Lilo og Stitch har aldrig været en af mine favorit tegnefilm. Jeg er måske lidt for gammel. Jeg er fra de gamle dage. Men på en 3. plads har vi Stitch. Det er bedre, end jeg havde regnet med det her. Det er fedt kort. På en 2. plads har vi It Means No Worries. Jeg kunne forestille mig, at det er noget fra Simba, Løvernes Konge. Og det er det selvfølgelig også. Der sker meget på det her kort. Det er flot. Værdi 120 euro minimum. Og så har vi nummer 1. Det må være noget fra Aladdin. Into the Unknown. Jeg kunne forestille mig, det er, hvor han stiger ned for at finde Genies lampe. Nej, det er det ikke. Det er fra Frozen Elsa. Og det ligner et flot kort. Og jeg kan se, på 6. pladsen har vi så en Jasmin. Og det er nok et chase-kort for mig. Jeg elsker Aladdin. Men lad os komme i gang. Lad os få åbnet vores første Lorcana-sæt. Det bliver Reign of Jafar. Det er altså den her, vi skal åbne. Inden vi går i gang, vil jeg lige nævne, at vi har fået toploaders fra Ultimate Guard. Vi har fået Perfect Fit Sleeves og Classic Sleeves. Og dem får vi så lov til at prøve i dag. Lad os se. Der er dobbelt. Så er de klar til vores Lorcana. Lad os komme i gang. Reign of Jafar, Illumineers Trove. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Hvis ikke, så må jeg altså undskylde mig. Meget fedt, men blandet artwork. Jeg havde regnet med i første omgang. I første omgang, da jeg så navnet, at det ville være ren Aladdin-baseret. Men det er lidt af det hele. Vi har Mulan, vi har Stitch. Og baggrunden. Vi får en storage box, det er selve boksen går ud fra. Vi får 6 kort dividers, det er mere end vi får i Pokémon etablerende. Vi får 8 boosterpakker med 12 kort i hver. Vi får terninger og en lore counter. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men lad os se. Det, der undrede mig, da vi fik de her, det var, at der slet ikke var noget folie på. Men det ser ikke ud til, at der er folie i deres Illumineers Troves. Det er kun i booster displaysene, der er det. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om det. Jeg kan faktisk godt lide ideen, så har vi ikke det problem med, at nej, der er huller i folien, nej, den er strukket i folien osv. Så ideen kan jeg faktisk godt lide. Selvfølgelig så gør det jo, at produktet er lidt mere skrøbeligt. Men lad os se, hvad vi får her. Nej, det var ikke selve boksen, det er måske også meget godt. Det er noget tyndt pap. Det er et flot produkt, det her. Mulan, Mini og Rapunzel.
Og selvfølgelig er far. Uha. Og jeg går altså lige langsomt igennem det første. For det første gang jeg åbner sådan noget her. Det her må være lore counter. Der er tal. Jeg skal lære at spille spillet, så I må undskylde mig, jeg ved ikke, hvad den her bliver brugt til endnu, men jeg skal helt sikkert sætte mig ind i det. Men det må være lore counteren, den her. Det er vores dividers. Lad os se. Fra prinsessen og frøen. Og det er samme billede på begge sider. Fra Pinocchio. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Og det er samme billede på begge sider. Og jeg har glemt, hvad den er fra, faktisk. Undskyld mig, jeg kan ikke huske alle navnene. Og er det fra Aristocats? Nej. Det er fra Aladdin, er det ikke? Jeg har set den kat, jeg kan ikke huske hvor. Og fra Skønheden og Uddyret, klædeskabet. Jago, min yndlingskarakter. Ja, den er fed. Dem kommer jeg helt klart til at bruge. Så har vi, hvad skulle vi have? Vores terninger. Det er jo bare terninger, som man plejer at få. De er ret pæne til gengæld. Og selvfølgelig, det vi alle sammen er interesseret i, booster. Lad os få dem ud. Artworket er ret imponerende, synes jeg. Der har vi 3 forskellige, yes. Jeg har Rapunzel, Jafar og Minnie Mouse. Og de har sådan, de er flotte. Dem kunne jeg godt forestille mig, dem kunne jeg godt finde på at gemme. Lave en samling af. Men, det er det sjove. Lad os få åbne dem. Som sagt, i starten så kommer jeg til at gå lidt langsomt igennem de første pakker. Jeg aner slet ikke, hvad jeg kan forvente af sjældenhed. Hvad der er i hver park, om der er en måde, man skal åbne dem på bagfra og forfra. Jeg har i hvert fald noget QR-kode her. Tænker jeg bare er... Den læser vi på et tidspunkt. Men lad os se. Jim Deere. Wilhelmina Packard. Radio operator. Ja, jeg ved ikke, hvem det er. Nero. The Wardrobe. Bobby. Bobby, hvor er du fra? Det kan jeg ikke huske. Friendly Owl. Var det fra Bambi af? Ej, jeg kan ikke huske det. Masser af meter. Var det overhovedet Disney? Figaro. Sjovt, jeg kan bare ikke huske, hvor det er fra, men slangehovedet her, det minder mig om noget fra Aladdin. Get Out. Det er ikke en karakter som sådan. Den er også anderledes, hvor vi har en farve her. Så har vi faktisk blandet her det første gang. Jeg tror, det er ligesom vores supporterkort fra Pokémon. Eller trainerkort, måske. Chip! Der er ikke noget folie endnu. Wrong lever. Ja. Bruno. Og vores sidste kort. Vanellope. Og Wreck-It Ralph. Og det er selvfølgelig Holo. Det er en flot, sådan lidt mat-agtig Holo, der er i den. Men vi har igen slangehovederne heroppe fra... Jeg troede, det var Aladdin første gang. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nå. Vi sliver dem op, fordi jeg ved ikke, hvad der har været værd. Jeg kigger bagefter på, hvad der er sjældne kort. Men så får vi også prøvet vores sleeves her. Ups. Jeg sætter den der som et hit. Jeg ved ikke, om det er et hit. Vi kan også lige sætte vores artset her. Så. Så går vi til vores booster nummer 2.
Og jeg tror efter 3 pakker, så går jeg lidt hurtigere igennem dem. Og de er anderledes, de her kort. Det må jeg se ind på. Jeg ved ikke, om der er noget specielt ved dem. Det finder vi ud af. Joey, jeg aner ikke, hvad du er fra. Bill the Lizard. Anna. Bruno igen. Arn. Det er Mulans hest. Tror jeg. Jeg har aldrig vidst, hvad den her hed. Lafayette. Honest John. Ja, han er ikke særlig honest, men. Hiro Hamada. Og igen, så har vi det her slangehoved, så det er som om, der er et tema fra Aladdin og Jafar i alle billederne. Det synes jeg faktisk er rigtig fedt. Eller jeg ved ikke, om det er i alle billederne, men den er der. Jumbo Jokiba. Jokiba. Jeg kan ikke se slangehovedet her. Sultanen. Rhino. Og Bernard Holo. Jeg kan godt lide deres Holo-kort, faktisk. Kan man se... det kunne være fedt, hvis vi havde en bog, ligesom i Pokémon-etablererne, hvor der står, hvilke kort der er, hvilken rarity de har. Men kan vi se, om der er forskel på dem som sådan? Der er et ikon i bunden, og jeg aner ikke, hvad det betyder. Det finder vi ud af. Jeg tænker, vi skriver en guide ud, når vi selv har lært det helt. Sådan der. Så lad os komme i gang med pakke nummer 3. Jeg tror ikke, at der er nogen af de 2 kort, jeg har fået, der er et hit. Lad os se, hvad det her er. Jeg er lidt nysgerrig på det. Nu et billedkort. Det kunne være, at man kunne samle alle sammen, og så kunne det blive til et stort kort, men det ser heller ikke sådan ud modbart. Jeg kan ikke se, hvordan de her 2 kort skulle passe sammen. Jeg ved det ikke. Det finder vi ud af, eller også gør vi ikke. Joey, Bill the Lizard for anden gang. Palace Guard. Altså jeg vil sige, Aladdin var en af mine yndlingstegnefilm som lille, så... Og Jasmine. Khan. Lafayette. Hvis det er sådan, det siges. Candy Drift. Dormouse. Yeah, whatever. Den har jeg set meget til. Ludwig von Drake. Flynn Rider. Fed art. Jeg vil sige, at jeg er stor fan af artworket i de her kort. De er virkelig flotte, og de har gjort noget af det. Og det er jo karakterer, man kender mange af dem i hvert fald, og elsker at vokse op med. Lad os se, hvad vores sidste kort er. En hamster ball. Et item kort. Tænker jeg. Roll with the punches. Lad os se. Vi putter den op på vores hits væg, fordi vi ved ikke, hvad der er hits og hvad der ikke er. Vi har åbnet 3 pakker, vi har 5 tilbage. Lad os gå lidt hurtigere igennem de sidste. Og se, om vi kan få noget fedt. Det her kort vil jeg til gengæld gerne se. Igen, Be It Known. Det er vist det samme kort, som jeg havde i første omgang. Yes. Lad os se. Jean. Og Wreck-It Ralph. Jock. Cusco. Også en fed tegnefilm. Go to Tomago. Jeg kunne forestille mig det fra Big Hero. Magic Carpet. Vanellope. Drone. Hvad er det fra? Det ved jeg faktisk ikke. Nope. Jeg ved det ikke. Pluto. Kender vi. Atitaya. The Sword of Shang Yu. Everybody's got a weakness. Hercules var nok min anden. Altså den var i top 2 sammen med Aladdin. Og vores holokort er Jago, whatever. Og en af mine yndlingskarakterer også.
Altså lige for de her op, og jeg aner ikke, om de overhovedet er noget værd. Men så får jeg da prøvet min sleeves af også. Lad os se her. Vi er halvvejs igennem vores pakker, og hvad har vi her? Et andet kort, der er ikke overskrift på den her, så måske er det en fortællelse på en historie. Det finder vi ud af en dag. Jim Deere igen. Jock, whatever. The Mouse Queen. Royal Guard. Ariana. Brutus. Madame Mim. The Nephew's Piggy Bank. Et item kort. Den har vi også haft. Lady. Og Lady igen. Hvis det er rarity, det her nede i bunden, så har de samme rarity i hvert fald. Og vores holo-kort er Cha-Cha. Den kender jeg ikke. Det er fedt kort, men jeg kender ikke karakteren. Jeg ved ikke, hvad det er fra, faktisk. Jeg troede, at jeg havde godt styr på Disney. Men jeg har allerede set rigtig mange kort og karakterer, jeg slet ikke har styr på at kende til. Vores sidste 3 pakker. Lad os se, om vi kan trække et af chase-kortene. Jeg ved ikke, om vi har fået et chase-kort. Det tror jeg ikke, men det lignede fra Card Market, at chase-kort, de fyldte hele billedet. Og det er der ikke nogen af de her, der har gjort i hvert fald. Endnu et billede. Nu skal jeg lige finde et af de andre. De 2 billeder. Det ligner, at der skal være en tredje imellem. Det glæder mig til at udforske lidt nærmere. Spændende. Jim Deere, jeg synes, jeg har startet med ham flere gange. Og fuldstændig samme. Camilo Madrigal. Whatever. Ariana, Brutus, Honest John, Hero, Beyond the Horizon, Gepetto, Archimedes. Det er længe siden, jeg har set de her tegnefilm, så hvis jeg siger navnene forkert, jeg kan godt huske den her karakter, så må jeg undskylde mig. Og go to. Det kort har vi haft i ikke holo. Hvad? Hun er i hvert fald mekaniker. Jeg ved ikke, om der er noget andet på kortet, der gør. Og der er numrene hernede i bunden selvfølgelig. Hun har 159 ud af 204. Så vidt jeg kunne se, så var der faktisk 204 kort i alle Locanas sæt. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, eller om jeg bare husker forkert. Vi har Rapunzel her. Rapunzel er også, eller 2 på flugt, er også en af mine yndlingstegn. Den er virkelig sjov, virkelig god. Og hvad er der et chase-kort med hende? Det ved jeg faktisk ikke. Det bliver spændende. Jeg glæder mig til at åbne de her og få flere af dem. Joey. Chempers. Jeg ved ikke, hvad jeg er fra. Anita Radcliffe. Den har jeg set mange gange, da jeg var lille. Cusco. Monterey Jack. Gaston. The Coachman. Jeweled Color. Light the Fuse. En af mine yndlingsscener fra tegnefilmen. Nothing We Won't Do. Bjørnebrødre var også rigtig god. Stitch. Jeg tror, vi har noget her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er sådan, Stitch stikker ud på det her kort. Det er en anderledes form for holo. Det er et fedt kort. Experiment 626. Spændende. Og holo, det er Darling Dear. Hvad nummer har den? 166 ud af 204. Og 16. Jeg tror, de normale holokort ikke er noget specielt, men den her er anderledes. Lad os tælle det som et hit for nu. Vi finder ud af, hvad den er værd. Ja, lad os gøre det med det samme. Stitch Nå, det var ikke den. Jeg troede lige. Vi har Stitch Experiment
Jo, det er den. 6 euro. Yes. Jeg er ret sikker på, det er den. Nice, vi har fået et hit. Og vi sliver lige den her op også. Vi har ikke nogen kort, vi kommer til. Planen er, at vi skal have singles også på Lorcana. Ja, bare. Og det er Last Pack Magic allerede. Det gik lynhurtigt. Det er meningen, at vi skal have single kort på Lorcana også. Undskyld. Og jeg regner med, at vi får det om et par måneder, når vi har åbnet lidt mere, og vi har lidt forskelligt. Vi kommer i øvrigt til at tilbyde at bytte til Sealed Lorcana også. Er det Aladdin? Det er Aladdin. My boy. Men ja, hvis du har noget, du gerne vil tilbyde os, eller et byt, så er vi friske. Dale. Og den har vi i en holo-version. Alas God. Captain Hook. Kom så Last Pack Magic. Gloyd Orange Boar. Det må være fra Wreck-It Ralph måske? Napoleon. Figaro. Get Out igen. Kom så. Anna. Flot kort. Har hun magiske evner? Siden hvornår? Santorini. Og en Toby Turtle Holo. Og det var vores sidste pakke. Lad os se. Jeg tror, at vores eneste hit her for nu har været Stitch. Man kan ikke se holoen, når den er i sleeve, så vi gør lige sådan her. Og man skal ramme lyset, men man kan mærke det på kortet, den stikker lidt ud. Figuren gør, karakteren gør. Du får midterpladsen. Så ja, det var Lorcana. Vi glæder os til at få meget mere af det. Vi glæder os til at åbne meget mere af det. Næste gang kommer vi til at åbne en booster display, hedder de, af Fable. Og det kommer vi selvfølgelig også til at lave en video med. Tak fordi du så med. Husk at like videoen og subscribe på kanalen. Det betyder rigtig meget for os. Det betyder, at vi laver noget, som I gerne vil se. Hvis du har ris eller ros til vores YouTube-kanal og videoer, så kom med det. Vi vil rigtig gerne høre fra dig. Lad mig høre, hvad I synes om Lorcana generelt. Er det noget, du køber af? Er det noget, du beholder sealed som investering, som mange andre gør med Pokémon for eksempel? Eller hvad er dine tanker om det? Tak for nu. Cocots out.